Velkommen til Kunstkalenderen. Det her er et fotografi, der viser Anna Ancher, der er på udstilling, hvor hun kigger på værker af Anna Ancher. Der er jo ingen tvivl om, at vi i dag opfatter Anna Ancher som en af periodens allerstørste og vigtigste malere. Men hvordan blev hun modtaget dengang? Det kigger vi på i dag. Det her maleri fra 1891 bliver udstillet på Charlottenborgs forårsudstilling og bliver solgt med det samme til Nationalgalleriet. Det, som senere kom til at hedde Statens Museum for Kunst. Så det var jo en utrolig anerkendelse af Anna Ancher. Og det bliver også nævnt i brevet, som hendes kusine Martha skriver hjem til Anna. Det var jo en storartet glæde, det at galleriet var klog nok til at købe dit billede. Vi kunne for den sags skyld godt have stået på hovedet alle sammen. Lad os sige med frøken Krebs, for kvindesagens skyld. Frøken Krebs, Johanne Krebs, var selv maler og kæmpede en brav kamp for at få lige vilkår for mænd og kvinder, også i kunsten. Og det var op ad bakke. For når man kigger på Erik Bøgh, hvad han anmeldte det her maleri som, så har vi en fornemmelse af, at det kønslige spillede en væsentlig rolle. Han skriver, af god gammeldags høflighed er det omtrent blevet en vedtægt kun at sige damer komplimenter for deres kunstneriske arbejder. Så er vi i gang. Og så nævner han også, at han synes, det her er et evneløst billede. Det var også moderne i tiden. Og så fortsætter han, og nu den tætte, indigofarvede klump er ligefølget. Hvilken masse af uinteressant, ubesjælet grimhed er der ikke sammenstod i den? Ja, der er ingen tvivl om, at Erik Bøgh bedre kunne lide guldalderen. Men Sigurd Møller, som var kunsthistoriker, udgav i starten af 80'erne et stort værk, som handlede om samtidskunst, og han var anderledes godt tilfreds med Anna Ancher lige fra starten. Han skriver, hun har studeret naturen på første hånd og gengivet den, som hun så den. Altid i kraft af en selvstændig og personlig sympatiserende opfattelse. Og han hiver det positive frem, men på en lidt mandlig måde også, fordi han beskriver hendes måde at arbejde på som både djav og mandig. Det er altså åbenbart positivt. Hvad sagde kollegaerne? Oscar Björk, svensk maler, som er i Skagen i starten af 80'erne, er i hvert fald blevet ramt og påvirket i den grad. Han beskriver Anna Ancher på den her måde. Min store beundring, både som person og kunstner, havde Anna Ancher. Hun var som et solskin, og i sine malerier var der noget, ingen af os andre ejede i samme grad. En stille hengivenhed til opgaven og en kolorit, der var så mættet og saftig, at man nød den som en moden frugt. Hun havde ikke så travlt som os andre. Det gik langsomt og sikkert at male, og man fik det indtryk, at hun selv nød, at det ikke gik for hurtigt. Og Carl Madsen, maler og senere hen museumsdirektør, beskriver hende på den her måde. Anna Ancher var i dansk kunst den første, der forstod at fange en solstråle. Når hun lod den lyse ind i de fattige stuer, hvor en blind kone sad ene, fik billederne dermed en egen højtidelig vemodsstemning. Der er altid noget. Der er aldrig ingenting.